Hej, i denne video vil jeg fortælle lidt omkring svarene på side 79. Og jeg vil snakke lidt omkring, hvordan det er, man løser opgaverne. Og jeg håber, at når I ser den her video, at I har lavet side 79 og har brug for at få den rettet, for det er det, der sker her. Hvis I finder, at I har en fejl, så undersøg, hvorfor at der er en fejl. Fordi man lærer bedst, når det er, man fejler, men man lærer, hvis man finder ud af, hvad fejlen er. At hvis man bare retter fejlen og skriver det rigtige svar, så lærer man ingenting. Godt. Jeg har allerede lavet opgaverne her, jeg har bare ikke svaret på, eller givet selve facit, fordi jeg tænker, at vi skal snakke om hver for sig. Den første, hvor det problemet her, som jeg har farvet gul, er, hvor meget kan man spare, hvis man køber frugt på tilbud. Og tallene, som jeg vil bruge, det er 3 kroner per stykke frugt, og på tilbud kan man få 10 stykker for 20 kroner. Det vi så skal finde ud af, det er, hvad koster egentlig 10 stykker frugt normalt? Og det er der, hvor jeg siger, det er 10 gange 3, fordi hver stykke frugt koster 3 kroner. Bagefter trækker jeg det fra det beløb, som de koster på tilbud. Og så finder jeg faktisk ud af her, at 10 gange 3, det er 30. Lille huskeregel, det er, at vi altid ganger først. I sådan nogle her, når der er flere regningsarter. Så bliver det til 30, og 30 gange minus 20, talevej, giver 10. Godt. Og så har man simpelthen svaret her, og så skal man lige huske at få enhederne på her, da det koster 10 kroner. Godt. I den næste, hvor det er, at Stine, hun har 47 kroner i sin punkt, og hun gerne i svømmehallen og købe en slikpose bagefter. Det koster 35 kroner for at komme i svømmehallen. Og problemet er her, hvor dyr slikpose kan Stine så købe. Og vi har to tal at gøre med, som vi skal bruge. Vi har 47 kroner, som der er i punkten, og vi har 35 kroner, som det billetten koster. For at finde ud af, hvor dyr en slikpose hun kan få, så tager vi 47 kroner og trækker 35 kroner fra for billetten. Og så finder vi det rigtig smart, at hun kan købe en slikpose til 12 kroner. Godt. Den næste hernede er Nikolaj, som nemt bliver køresyg. Hans familie skal på weekendtur til Tyskland, og han får et plaster på mod køresyge, som virker i 3 døgn. Og hvor mange timer virker plasteret? Der er kun et tal, vi får. Det er det her 3 døgn. Men i ordet selve døgn får vi faktisk et tal her, fordi hvis det er, vi har et baggrundsviden, så ved vi, at et døgn det er 24 timer. Det vil sige, at hans plaster virker i 3 gange 24. Og hvis vi lige skal vise, hvordan det er, vi gør det her, så er det, at vi kan sige 3 gange 4, det er 12. Så lægger vi 10'eren i mente der, siger 3 gange 2, det er 6, plus 1, det er 7. Og så har vi simpelthen svaret, at hans plaster virker i 72 timer. Det er jo selvfølgelig okay at bruge lommeregner lige netop her, fordi det handler om, det er, at I får hentet de rigtige tal. Det handler ikke om man nu kan finde ud af at regne med gange. Det handler om at komme frem til svaret på bedst muligt. Godt. Og så er der den sidste, som var den eksempel, som jeg brugte, da jeg forklarede siden her, ikke? Også med Alma, som skal købe foder til sin hest, hvor en pose koster 250 kroner med 20 kilo, og hesten spiser 4 poser hestefoder på en måned. Og hvad vil det koste, som er problemet? Og her er der faktisk et tal, som jeg overhovedet ikke kommer til at bruge, det her 20 kilo. Det kunne jeg bruge, hvis det er, den spørger efter, hvor meget den spiser på en måned. Så kunne vi svare på det, men her skal vi altså bare finde ud af, hvad det er, at det vil koste. Og der er det jo, at en pose koster 250, og vi skal bruge 4 poser. Det vil sige, at det er 250 gange 4, og på lommeregner hurtigt muligt, så finder vi ud af, at det er 1000 kroner. Så er I simpelthen kommet frem til svaret her på den her. Godt. Jeg håber, det gik godt for jer, og der er stadigvæk mulighed for at få hjælp med mig.
Hej hej.